Så er vi nået til modul 5, hvor vi skal snakke om karbonhydrider. Og karbonhydrider er en utrolig stor og indflydelsesrig del af kemien. Man bruger det blandt andet til at fremstille brændstoffet benzin, som vi bruger i biler. Og benzin det består hovedsageligt af heptan. Det kan jeg lige skrive her. Og heptan det har molekyleformen C7H16, som skal være med småt. Det vil sige, at den har 7 carbonatomer og 16 hydrogenatomer. Benzin består også af oktan, som har molekyleformen C8H18. Både heptan og oktan er altså alkaner. Det vil sige, det er karbonhydrider med enkeltbindinger. Desuden så bliver der også af råolien, der bliver der også lavet mange andre former for brændstoffer, såsom dieselolie, petroleum og lignende. Men det er blandt andet, hvad der heptan og oktan er blandt andet, hvad der bruges som brændstof i biler. Så skal jeg forklare, hvad en fuldstændig og en ufuldstændig forbrænding er. Og vi har de her 2 typer forbrændinger. Og ved en fuldstændig forbrænding, der dannes der kun kuldioxid, som hedder CO2, og eller vand, som hedder H2O. En fuldstændig forbrænding kræver en stor ilttilførsel, så forbruget af dioxygen er stort. Ved en ufuldstændig forbrænding der kan der ud over CO2 og H2O også dannes sod, som er C, og kulilte, som også hedder carbonmonoxid. Og ved en ufuldstændig forbrænding, der er ilttilførelsen eller tilførelsen af dioxygen, den er lille, eller også er den mangelfuld. Og vi kan tage et eksempel. Hvis vi ser på en fuldstændig forbrænding af pentan, så ser reaktionsskemaet således ud. Vi har pentan, som har molekyleformen C5H12. Det er liquid. Så tilfører vi op dioxygen, O2, og det bliver til CO2 plus H2O, altså vand. Så skal vi bare lige have den afstemt, og vi har 5 C-atomer herover, så det skal vi også have herover. Så har vi lige pludselig, så har vi 12 H-atomer, og herover har vi 2, det vil sige, at vi putter et 6-tal foran, så det stemmer. Så har vi kun 2 oxygenatomer herover, og herover der er vi nu oppe på at have 10 her og 6 her, det vil sige 16. Så vi sætter 8 foran, og så er den afstemt. Det vil sige, at der bliver altså dannet kuldioxid og vand, og derfor er det en fuldstændig forbrænding. Så skriver vi lige her. Af pentan. Og sidst, men ikke mindst, skal vi kigge på plastik. Og under fremstillingen af plastik, der bruges der alkener, og alkener er karbonhydrider, der indeholder dobbeltbindinger mellem 2 carbonatomer.
Det gør eten for eksempel. Ikke etan, men eten. Sådan der. Som hedder CO2. Og så er der en dobbeltbinding til endnu et etenmolekyle. Ved fremstillingen af plastik, der sker der en polymerisationsreaktion. Jeg tror, jeg siger det rigtigt. Og ved sådan en reaktion kobles der mange små molekyler sammen til et stort molekyle. Og samtidig betyder det, at der sker en addition, og ved en addition lægges noget til et organisk stof, hvilket medfører, at den ene binding i en dobbeltbinding, eller en trippelbinding, hvis der er tale om det, den springer. Og vi kan tage eten, når vi nu har fat i den, så kan vi tage den som et eksempel. En polymerisationsreaktion med eten ser derfor således ud. Den består som sagt af 2 carbonatomer, som jeg har her, med dobbeltbindinger imellem. Og ved en polymerisationsreaktion kobler jeg flere etenmolekyler på. Det vil sige, at jeg siger plus, og så kan jeg bare lige kopiere det her. Plus. Og sådan fortsætter det egentlig bare. Og når der så sker sådan en sammenlægning, så er det, at dobbeltbindingerne springer, og produktet ser derfor således ud. Den består altså af enkeltbindinger. Og sådan fortsætter det. Og når vi nu har produktet her, så taler vi ikke om eten længere, men om polyeten. Og polyeten bruges til cirka halvdelen af det plastik, der fremstilles i Danmark.